Og så er det bedre. Nej, jeg har ikke min SU. Nej, for Hej og velkommen til Røgvenderapporten. Det er den anden søndag i advent. Det er det. Og det betyder også vores anden juleafsnit. Ja, yeah. Det er hyggeligt. Det er så hyggeligt. Og til at starte med, tænker jeg, at vi skal se, om der er noget i sokken. Mm. Ja. Der er en, der ser tungere ud end de andre. Men det er min. Så må du ikke kigge. Kig i min sok, så. Kig du i sokken. Ui. Nej. Oh. Hindbærmarmelade. Hey, okay. Hmm. Hvad kan man bruge det til? Lave marmelade, Engle. Det lyder som meget oprydning. Okay, så lader vi. Jeg tænker i stedet, der findes et æbleskivemærke. Mm. Hvor man skal spise 20 æbleskiver på et kvarter. Ja. Jeg synes, det lyder mega nemt og mega dejligt. Det synes jeg også. Jeg synes, det lyder til at gå til. Det lyder da overskueligt, men jeg er bare ikke så sulten lige nu. Nå. Jeg er sulten lige nu. Ja. Skal vi lige... Skal vi ikke bare lige klap, og så er det på bordet? Jo. 3, 2... Du skal også klap. Nå. 3, 2, 1. Jeg gider ikke engang klap. Godt, så kom der simpelthen æbleskiver på bordet. Det gjorde der. 20 stykker til hver. Yes. Og syltetøj, eller marmelade. Der er hindbær, der er jordbær. Der er almindelig sukker, der er florsukker. Alt er godt. Hvad er der? Florsukker. Flormelis. Det hedder flormelis. Jo, men man kan også kalde det florsukker. Ja, man kan også kalde det flormelis. Der står flormelis. Jo. Godt, skal vi gøre det? Nu skal vi i gang. Skal man have lov til at putte tilbehør på tallerkenen færre først? Ja. Ja, okay. Så jeg suger op med noget hindbær eller noget. 20 æbleskiver, det er jo altså en hel pose. Ja. Altså. Det var dejligt, du lige sagde det. Ja. Okay. Så 20 æbleskiver, 15 minutter. Sætter du en timer? Yes, eller jeg sætter i hvert fald et stopur, så vi tæller op af. 3, 2, 1, begynd. Åh, nu er jeg allerede 2 sekunder bagved. Det er dårligt, hvis nogle videoer, der er kort tidsfrist, der vi ikke snakker så meget. Mm. Jeg føler allerede, jeg har det lidt hårdt. Nej. Det er min anden. Du har gået de sidste 2 uger. Mm. Og det hedder bare mega nemt at tage det der æbleskivemærke, og det kan jeg bare. Så sagde du selvfølgelig også om regnbuesmærker. Hold nu op, det gjorde jeg overhovedet ikke så meget. Men regnbuesmærket var jo mega nemt for jer. Ej, det var også mega nemt. Nej, det var det. Nu har jeg fået ud af mængden af syltetøj, der skal på. Mm. Jeg har aldrig spist æbleskiver så hurtigt, som jeg gør nu. Det gør jeg hver gang. Men det er også en fordel, at de ikke er så varme, faktisk. Mm. Ja, det er det eneste, jeg kan spise hurtigt. Jeg har gået 3 minutter lige om lidt. Jeg skal have lidt mere sukker. Nu synes jeg, det her mærke nemt igen. Det ser ud, som om der ikke er så mange tilbage. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jeg har 10. Og kæft, spiser hurtigt. Ej, jeg føler mig vildt meget bagud nu. Jeg tror, det her det ville være min drøm, da jeg var lille. Jeg får lov til at køre 20 æbleskiver nu. Nu vil jeg trykke på den. Jeg klipper op lige ud. Jeg begynder at kunne mærke, at det lækker sig nu. Ja, det gør jeg også. Det er sådan hyggeligt at mærke, at man lige kan nå ind aftensmad. Ja. Efter aftensmad. Nej. Eller en morgenmad. Ja. Jeg kan lige komme i skole og sige, prøv at høre, hvor sejt jeg har gjort i weekenden. Jeg troede, du skulle til at sige her til morgen. Lige inden man tager i skole, så æder man lige 20 æbleskiver. Først skal vi have idræt. Jeg har også forbrændt alle kalorierne igen. Mm. Nu er der gået 6 minutter og 40 sekunder. Oh. Har vi næsten halvvejs. Mm. Og du vil overhælde mig nu, Martin. Ja. Du har gjort det på 2/3 af tiden. Ja. Men det er sjovt. Det er min mål at se, hvor hurtigt jeg kan komme igen. Så. Det er 8 minutter og 41 sekunder. Nå. Hvor er det? Hold. Ja. Det står ja. Det er første gang, vi alle sammen bliver sådan rigtig færdige i god tid, føler jeg. Mm. Sådan. 10 minutter og 10 sekunder. Way. Jeg kan da ikke gå mere bagefter det her, tror jeg. Men, Nå. Det kunne vi jo godt. Det var nemt nok. Ja. Easy peasy. Det synes jeg egentlig, at I skal prøve derude. Ja, det, der har nogle gange været sådan, når jeg tænker, at det her det er der ikke nogen, der skal udsættes for. Ja, men altså, den her, det er... Altså, de vi har lavet, ikke? Men jo. Det her, altså, det kunne man sagtens. Den er hyggelig. 2 pakker på 20 minutter. Det kunne du godt have noget. Nej, det kunne jeg ikke. Æbleskiver Extreme. Nej, hvad? Det skal jeg ikke bede om. Det
Det er der, hvor den begynder at blive et mærke, man ikke ville udsætte ham for. Så fik vi spist alle de æblekiver. Det gjorde vi. Og vi fik optjent et mærke. Også det. Perfekt. Jeg skal snart begynde at syge nogle af dem på min skjorte. Ja, også mig. Jeg føler det. Jeg har ikke sat et eneste på. Vi tager en masse mærker, men nej, jeg har ikke sat et eneste på endnu. Nej. Det er virkelig dårligt. Ja, vi har vores mærke på. Yes, ja. Det har vi. Ja. Og hvis du godt kunne tænke dig at se os lave Chubby Bunny Challenge med æbleskiver, så kan du klikke lige her. Og ellers er der ikke andet tilbage at sige, at vi ses igen næste gang. Hej hej. Hej.